Det her er Caro. Vi har været bedste veninder i over 15 år. Hvad hun ikke ved er, at jeg lige nu på vej til Californien på en meget spontan rejse med min bedste rejsebuddy Jules. Og jeg har tænkt mig også hende. Så let's go! Lige nu har jeg sat GPS'en på Orange County, og vi skal ned og overraske Caroline. Jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg kan slet ikke beskrive det, men lige nu der er den sådan noget klokken 9 om aftenen, og vi er så smadret, men jeg vil bare se hende i dag. Min plan er lidt bare at holde ud foran hendes hus og sætte noget Top Gun eller Medina på, fordi vi har sådan ting med at høre dansk musik, når vi er herhenne. Og så tænker jeg bare at sætte helt højt på, så når hun kommer ud, så er hun sådan, hvad fanden. Kom med og se, hvordan hun reagerer. Jeg er i hvert fald sindssygt spændt. Lige her, om en sekund, drejer vi til højre ned ad Caros vej. Oh my. Nå, hvad nu da? Hallo! Hvad hedder det, mig? Julia skulle til Amsterdam, ikke? We're coming here! Du var så top gun! Ja, jeg er det! Hvad fanden sker der? Hvad laver du? How did you know? She was texting me, and that's why I turned my computer away! Det var hans kolde! Det er nuttet! Oh my god! Var det godt? Ja, jeg er mega glad lige nu, det er sådan helt... Det er lækkert! Ja, det er også sygt, ikke? Ej, men jeg kan også bare huske, hun står sådan i dansen her, og sådan... Ja, men det var fordi, hun ikke kunne se det med kontaktlinserne. Ja, så var bare sådan, fuck it, det der, men så kunne hun godt se mig, da jeg kom op, det smilede, og hun hørte min stemme. Det var så fedt at få lov til at overraske Caroline, og det gik meget bedre, end jeg troede. Jeg troede, hun havde gennemskuddet mig, men det havde hun ikke. Det er bare sindssygt fedt, at selvom vi bor mega langt væk fra hinanden, og at vi ikke har set hinanden i 7 måneder, så falder man bare tilbage i det samme gode hak, og man er bare lige så gode veninder, som man altid har været. Hvis ikke bedre, selvom vi bor på hver vores side af Atlanten, så har vi stadig et virkelig, virkelig stærkt bånd, og jeg synes bare, det bliver stærkere på hver dag, og hun betyder sindssygt, sindssygt meget for mig, så det var endnu mere betydningsfuldt, at jeg fik lov til at gøre det her. Så hvis I selv har en rigtig god veninde, så husk at sætte mega meget pris på hende. Fordi de betyder bare sindssygt meget, og de har en rigtig stor indflydelse i vores liv. You know, friends are for life. Johnny love! Johnny love! Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, jeg rigtig meget kunne lide det video. Det var noget anderledes, men det er noget, der betyder rigtig, rigtig meget for mig. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video. Hej!